God aften alle sammen. God aften, god aften, god aften. Jeg skal lige have iPad'en, og jeg skal lige have min computer med her. Der går lige 2 sekunder. Jeg ved ikke lige, om vi har lyd med på her. Der er vi i hvert fald på iPad'en. Vi skruer lige ned på iPad'en der. Så skal vi lige have computeren med, så jeg også kan se kommentar. Og der var Mette. Hej Mette. Og hej Heidi. Velkommen til. Yes, der er også lyd på min computer. Super. Og kan I så høre mig? Det er så det næste spørgsmål, om I kan det. Det er vist lidt lige meget, jeg bare sidder her og snakker og snakker og snakker. Kan I høre mig, de damer? Godt, så er den i vinkel. Godt med det. Nå, klokken er 8:01, så vi kan lige så godt bare starte. Det er den her lille søde en her, vi skal lave i dag. Det er et lille mikroalbum, som jeg kalder det. Man åbner op her, så er der lomme ned i. Og det her, det kommer fra et sæt, det her fra Stamperia. Eller Stampia, eller hvordan man vil sige. Men jeg har ikke mere af det, så vi må eksperimentere lidt. Så jeg har valgt noget, som der er meget på mode lige for tiden. Det er mintag. Jeg ved ikke, om I kan se hele papiret her. Og det kommer fra det, der hedder Marry Me. Jeg vælger de 2 sider her, men det her det er så bagsiderne. Og det er så ikke det, vi skal bruge. Vi skal så bruge det her til baghalvøjen, og til den nede på neden her, og så til lommerne. Og den anden bruger vi så til selve albummet. Og nu kommer min AVG kommer op lige pludselig i min skærm og siger, at der er contain. Ej, nu må den holde. Vi opretter en undtagelse. Gå lige væk med dig, den der. Forstået. Jeg har slet ikke bedt den om at komme med noget. Ej, hvor underligt. Nå. Og der var Lisbeth. Hej Lisbeth, og velkommen til. Har du prøvet dine farver? Din farvelade, eller hvad det hedder? Vandfarver. Det første, vi skal gøre, det er, at vi skal have den her i A4-størrelse. Og et A4, der har vi liggende lige her. Bare lige for at være 100% sikker, at vi får det helt rigtige størrelse. Den siger så 29,6. Og på den her led her, der siger den 21. Så vi tager den først her på 21. Man kan godt bare bruge ganske almindelig A4 karton. Jeg har også lavet en ganske hurtig, men jeg lavede den forkert. Så der er kun 4, og vi skal have 5 vinger i, eller blade hedder det. Så der måtte jeg jo lige hurtigt eksperimentere igen. Og så fandt jeg den frem her. Så det er jo rigtig, rigtig længe siden, at jeg har lavet den her. Du sidder med dem nu. Ej, hvor fedt.
Jeg håber, det er noget, du kan bruge i hvert fald. Nå, og på langs her, der skulle der så være 29,6, mener jeg, sagde. 29,6, yes. Så tager vi her. 29,6. Lige der, sådan. Man kunne godt have beholdt den sidste på. Det gør ikke så meget. Sådan der. Og så har vi sådan en fin på den anden side her. Men nu skal jeg jo til at tænke, fordi når man laver den her. Jeg skal lige prøve at folde den på plads her. Så ser den jo sådan her ud her. Papiret. Hov. Sådan her ud. Og når man folder den her vej her. Klipper man dem her op, og vimmer den her op, så tror jeg faktisk, vi får dem her som forside og bagside. Og det her inde i. Og det ved jeg så ikke lige helt, om jeg har lyst til det. Men det kan jeg jo blive nødt til, jo. Fordi jeg vil godt have alt det andet ind i. Det gør vi. Skipyt. Den var så 21, så vi gør det, at vi falser den på 10,5. Det er så midten. Og sidder man med det samme skærehalløj her som mig, så skal man så bruge den sorte del til at false. Jeg har kørt den lige over et par gange. Og så bukker vi den her. Den her skal jo have lidt mere, på grund af at det er meget, meget tyk karton, det her. Sådan der. Og så skal vi så have den falset på midten her. Og det var jo 29,6, det vil sige 14,85. Så mellem 14,8 og 14,9. Imellem der, der falser vi igen. Sådan der. Så skal vi så finde midten af den her. Og i stedet for alt det der hovedregning og alt det der, så vil jeg bare lige, at vi folder den lige her. Og så laver vi bare lige sådan en hurtig en her. Bare lige sådan en der duit. Så kan vi se, hvor meget det er for. For jeg gider ikke alt det der hovedregning. Det kan ikke helt passe. Det vil sige, det er 7. Her. Ja. Og så kommer 8, så siger 4. Ja, 7,4. Imellem 7,4 og 7,5. Der falser vi igen. Sådan der. Hej, Hanne. Vi vender den om. Og siger 7,4. Eller imellem 7,4 og 7,5. Sådan der. Skal du være med til at lave det her, Hanne? Eller er du bare med på en kikkert? Fordi ellers vil jeg godt lige vente på, at du også kommer til at være med her. Det er helt op til dig, om du vil være med. Jeg afventer lige, hvad Hanne siger her. Svare nu. Okay. Jo, hun skriver her. Jeg er med på en kikkert. Hihi. Okay, det er bare i orden. Så kører jeg bare derudad. Vi skal så bruge den her som en ryg og til blonderne dernede for neden. Og nu ved vi, at den er skal lige se her. Vi skal jo have den på den her led, tror jeg. Ja, det tror jeg, vi tager. Jeg tror, vi tager... Hvad tager vi? 4 cm. På den ene side her.
der. Passer det ikke meget godt? Nu går der 5 cm. Og så er den her 2,5. Okay, vi falser den på 5 cm. Og så skærer vi på 7,5. Sådan her. Og så skal vi have den skåret her på 29,6. Ja, nu vi starter lige med at skære de der hvide nogen af. Jeg ved, om vi så kommer op på det 29,6. Det er det håbe. Det ser jeg så op mig sådan ud. 5, 6, yes. Så vi cutter der. Sådan der. Super. Så falser vi. På midten jo. Og det var så 4, imellem 8 og 9. Og vi falser her på 7, imellem 4 og 5. Og vi vender den om og falser igen. Mellem 7,4 og 7,5. Sådan der. Godt. Så har vi bunden der. Så skal vi have ryggen på den. Og så tænker jeg måske, at vi skal også tage og vende den her vej her. Det kommer til at se sådan her ud her. Det her, det kommer til at være på ryggen. Ikke det der, men det her kommer til at være på ryggen. Så vi skal jo nok have den der side op også, ja. Så der tager vi og siger, at den er 10,5. Det skærer vi fra. Sådan der. Så tager vi den væk. Og så tror jeg, at jeg igen skærer det hvide fra her. Sådan der. Fordi så passer det meget godt, at den der kommer til at være på den ene side. Så stort et mellemrum skal jeg bare ikke have her. Jeg skal lige prøve at kigge her. Nu falder min tags ud her. Jeg siger den her cirka. Den siger 3,5. Hvis vi siger 3,5 her. Og så hvis jeg tager den herfra. Jeg skal lige prøve at se her. 3,5. Så kommer vi til at få noget af den der med. Det er bare okay. Godt. Sådan der. Så skal vi så lige have falset den i midten. Så vi siger 1,7. Så falser vi i ned her. Tager vi og rykker 2 mm til højre. Og så går vi tilbage igen til midten der. Jeg skal lige finde midten der. Der. Yes. Der. Og så siger vi også 2 til den anden side. Sådan der. Fordi det skal jo så være ryggen det her. Og det folder vi lige. Så vi har den på plads. Sådan der. Og trykker vi lige den i midten op også. Sådan der. Det er så vores ryg, den her. Så begynder vi at samle. Vi lægger den her væk. Vi lægger den her væk. Sådan der. Vi har så ryggen her. Vi har lommen og bagbetidet her. Sådan der. Sådan der. Lægger vi op her. Og så har vi den her her. Når vi har den liggende foran os her, så er det jo et A4-stykke. Som jeg lige har skåret ud, jo, ikke?
så tager jeg min søde saks, lille saks her. Jeg klipper et millimeter ned her for den første bukning af. Kun en enkelt lille millimeter, ikke mere. Jeg vender den om og gør det samme med den anden bukning her. Kun en lille millimeter ned. Sådan der. Så tager jeg lige den store saks, og så klipper jeg op her. Og det skal kun lige være toppen, at vi klipper af. Fordi ellers får den en dum kant. Så vi klipper bare lige sådan. Kan se, jeg ryger hele dag. Ja. Man kunne også vælge bare at skære ned igennem med sin skære. Men så går jeg ikke. Skal vi se, om vi har fået klippet igennem her. Det har vi så. Nej, vi mangler lige noget hernede. Jeg klipper lige her. Sådan der. Lige hen til vores lille dut her. Godt, den har vi her. Så folder vi den. Her, sådan her. Og vi går op. Den her vej. Og så skal jeg lige se her, så er det den her vej her, vi skal have den. Så folder vi den her. Og vi folder den her. Og vi har stadig den her herude. Fordi den skal vi have klippet op her. Så i stedet for at klippe den op lige her og blive skæv og alt muligt, så tager jeg den bare lige herude, lige så forsigtigt som vi gjorde lige før med toppen. Det gør vi så med enden her. Sådan der. Og så bare se, så har vi en. Ej, det må ikke klippet op. Hallo, kan lige klippe op. Jeg skal lige have rettet den her. Der var lige en klue her. Sådan der. En dum klue, der er her lige nu. Så ser den sådan her ud her. Så vipper vi den ene ende herind, og den anden ende også ind. Og inden vi trykker alt muligt ned, så lægger vi den lige ned her. Tager vi lige vores falseben, hvis jeg kan finde mit. Jeg har lige siddet med det der. Vi har to oppe her. Og så trykker jeg lige ned her. Det kan man ikke. Vi prøver lige at gøre sådan her. Samler dem her, og så må vi lige prøve at se, om vi kan false hårdt ned her på den her. Og så herop og herude. Sådan der. Og så falser vi lige med den der. Det er lidt irriterende, fordi nu er den ikke lang nok. Kan I se det? Vi laver et trick. Vi putter en blonde på. Og vi putter den der på. Sådan der. Og så sørger man for, at det der, det er stort set helt lige. Så skal vi så have den her som en bog, sådan her. Så man bladrer op her. Og sådan der. Men er den nu på hovedet, det gør den sgu nok. Vi skal lige vente den om. Sådan der. Tror jeg. Ej, nu vender den der først på hovedet. Det er sgu ikke til at finde rundt i. Det er også lige meget. Vi skal ind og have limet nogle af siderne her, fordi at man kan ikke have den sådan her jo. Så vi starter med midten her. Og jeg tager bare min bogbinderlim. Det var ikke den, jeg skulle have fat i. Den var færdig, den her. Den stod der. Man kan også bruge dobbeltklæb med tape, hvis man gerne vil være hurtigt færdig. Selvom jeg synes, det er hurtigere med min lim her. Og helt ud til kanterne. Og helt ind til midten her. Og masser af lim på. Sådan der.
Så vipper vi dem sammen igen. Og så bruger vi lige vores bonefolder her til lige at, eller falseben, til lige at køre henover, så vi er sikre på, at den er limet sammen herinde. Det er den herinde. Sådan der. Vi tjekker lige. Yes. Godt. Så har vi også et par andre her. Vi løfter op her. Altså vi går ind her og løfter op. Så skal vi have limet de to sammen her. Endelig ikke den, fordi det er vores omslag. Så jeg holder altid en hånd der, hvor det er, at det absolut ikke skal limes. Sådan her. Og det gør ikke noget, at vi lige kommer over kanten her, så vi er sikre på, at vi får hele kanten med. Sådan der. Og så bøjer vi den her ned. Og bruger falsebenet igen. Vi gør det så på den allersidste side på akkurat samme måde. Vi lukker ud her, løfter op. Så det er den her, vi ikke må putte lim på. Nu vender den lige den anden vej, så er jeg sikker på, at vi får lim på den rigtige side her. Gerne over kanten her. Sådan der, vi vipper den her ned og bruger vores bonefolder. Man kunne også lade være med at have skåret den fra det nederste stykke her, og så kunne man have brugt den som lomme, hvis man havde lyst til det. Men det synes jeg ikke. Fordi så bliver det så hurtigt kedeligt, når det bare er det samme og det samme og det samme. Lad os se, om det hele er limet sammen her. Det er i hvert fald limet her. Det er limet her. Alt er simpelthen limet. Det er fantastisk. Og så har vi et lille album her. En mikroalbum. Sådan der. Vi skal så have den her på. Så skal vi bare lige vende den rigtigt der. Den her vej. Vi kører lige kanten ordentligt på her. Det der, det skal være det indenfor. Og det der skal være udenpå. Vi kører lige på alle sider og kanter, hvor vi nu kan. Både den ene vej og den anden vej. Så det er mere smidigt med at have med at gøre. Jeg ved faktisk ikke, om det har været nemmere, at jeg har puttet den her på først. Inden. Men lad os lige se på det. Sådan der. Så har vi jo den første side her. Upti, der var jeg ved at lave fejl allerede her. Så der skal vi have klippet op her. Og det tror jeg faktisk, vi skal have gjort med dem alle sammen. Lad os lige tjekke her. Åh, den skal ned her. Og ligge. Ja, så den passer perfekt her til, kan du se her? Jeg klipper lige alle de her op her, der er hernede. Og det skal bare klippes lige op, ikke skævt eller noget. Fordi at vi skal have dem både op, så de er bagved. Vi prøver lige igen sådan her. Sådan der. Yes. Godt. Jeg starter med at lime den her på. Lige så snart man åbner op her. Sådan der. Kan vi lige være sikre på, at den ikke vender på hovedet igen? Jeg ved ikke, hvad for en af dem, der vender på hovedet. Hvad for en, der ikke vender på hovedet. Det er svært at se med den her. Vi vender den vej, bare for det. Så vi limer her. Det første led. Man kan også vælge at klippe dem der af alle sammen. Og så proppe en på ad gangen. Men nu, lad os lige prøve at se, om hvordan det her det kommer til at fungere. Vi sætter den her ind på her.
og skubber op og ned her. Sådan der. Og lad os se her. Ja. Men jeg kommer godt nok til lige at køre ud over, fordi vi havde jo lige en lille kant, vi klippede af jo. Men det gør ikke spor. Vi tager den næste her. Sådan der. Mette skriver, man kan altid putte blonder på. Det er nemlig rigtig Mette. Og Gitte skriver, hej. Hej Gitte, og velkommen til. Så tager vi så den her, og lægger ned på den. Sådan der. Vi tager lige vores kjole her igen. Vi ser, om den passer op her. Den passer perfekt. Ellers så klipper vi af til sidst. Vi vender den op. Det er veldig let. Det er den her, der skal klippes af. Aha. Og det skal den der også. Så mangler vi da. Vi mangler noget. Kan I se det? Vi mangler noget. Nå. Jeg klipper dem her af. Kunne jeg jo lige se. Dem skulle vi i hvert fald ikke bruge hernede. Det var kun lige på den yderste her. Så jeg tror bare, at man måske bare skulle have klippet den til. Og så proppet en på ad gangen måske. Sådan der, sådan der. Ja, så skal vi også have den her væk. Men den her kommer så ikke til at passe her, på grund af bukningen her. Vi klipper den op. Det skal da ikke skille os ad i hvert fald. Sådan der. Og så limer vi lige den her op her. Og så kan vi klippe kanten af her bagefter. Sådan der. Bukker den lige her. Sådan der. Og den her her. Så må jeg lige klippe lidt skævt her, kan jeg se. Sådan der. Så blev den lige her også. Ej, nu limer vi jo dem helt fast på. Nu er det jo ikke lommer jo. Hold nu kæft. Så kan jeg sgu da bedre forstå, hvorfor jeg ikke kan få det hele til at passe sammen her. Oh my god. Se, jeg har jo limet dem jo fast jo. Det er jo ikke lommer. Nå. Vi bliver nødt til at lave noget nyt. Hold nu op. Prøv at se her. Vi tager det i fire papir, og så pynter vi det bagefter. Vi prøver det sådan. Oh my god, siger jeg bare. Det er bare typisk mig sådan noget her. Jeg var ellers bare så forberedt med det hele, og jeg har siddet og klippet og klistret og holdt det op her, altså. Vi folder her. Vi kan jo. Målene jo. Og Hanne skriver, derfor er det godt med på en kigger. Det er nemlig rigtig, Hanne. Det er nemlig derfor, det er rigtig, rigtig godt. Åh ja, nå. Hvad fanden. Så får vi jo også lige prøvet det, ikke? Nå, det er stadig samme mål. Som før.
Og man skal stadig gøre det samme med den her, som før. Det var der ikke noget nyt i. Det eneste, der var nyt i, det er det der med, at... ja. Med de der lommer der, som jeg ikke lige lavede som lommer. Nu prøver jeg lige noget her med at skære ned her til midten. Og så skærer jeg herude også. Nu prøver jeg det i stedet for at klippe det af, så prøver jeg lige at skære det i stedet for. Jeg ved bare ikke, se det kom for langt ud der, men passer der. Vi prøver. Sådan der. Bukker man den ned her, trækker ud i dem her. Og ud i den her. Sådan der. Sådan der. Og ind her. Helt som før. Se, nu passer de her også. Pia. Nå, men vi har da heldigvis et stykke mere her. Og vi har da stadig den her her, men vi kan putte på. Så. Perfekt. Og så indeni. Ja, vi skal lige den her til. Men jeg tror, at i stedet for at have dem sådan her, så tror jeg, at jeg... jeg klipper sgu bare enkelt ud. Fordi så har jeg nemlig også en her. Jeg har to her. Lad os lige prøve en gang her at se. Hvis vi nu tager den der. Og så skal vi nok tage den bag i jo. Passer den der så her til? Den passer der til. Perfekt. Godt, så kan vi godt genbruge den. Vi genbruger den her. Okay, så laver vi en til dem her, men bare omvendt. Så den skal hedde 14,8. Og den skærer jeg. Og så skal vi se på den her. Den hedder 7,5. Der falser vi. Sådan der. Det var den der. Og så skal vi bare have skåret bunden af den ene side, det vil sige den her heroppe. Og det var 5 cm. Og ned til den der. Sådan der. Og så siger vi 2,5 oveni. Det er så 7,5. Og det skal vi så også. Sådan der. Og vi skal lige klippe den her i. Se, så er de modsatte af hinanden nemlig. Det er smadret godt. Så det er til forsiden. Og jeg skal også lige have falset her. Så vi siger bare 2,5 her. Der skal vi false. Sådan der. Så har vi til 4 sider her. Forsiden. Bagsiden af den her ende. Så mangler vi her, og der, og der, og der. Skal vi se, om jeg kan få det ud af det her måske? Det vil tiden jo lige vise. Det kan vi ikke. Så må vi låne. Vi låner den der. De skal være 5 cm. Der falser vi. Ja.
Nej, vi skal da skære. Vi skal slet ikke have lommer på dem der. Vi skærer den på 5 cm. Sådan der. Og den her, den er på 7,5. Og den her, den er på... Kan de have den rigtige frem her? Dødt. På 7,3. Det vil sige, at de skal være 7,3, dem her. 7,123. Vi prøver lige til at starte med at false. Og se, om det kan gå an. 1, 2, 3, 4 styks. 7,3. 1, 2, 3. Kan vi ikke sætte den op til kanten her? I kan slet ikke se, når jeg sidder og klipper her. Mette skriver, så ser vi det bare 2 gange. Yes! Så kan vi måske bedre huske det. Det vil jeg da håbe. Og Hanne skriver, men det bliver et flot kort. Helt sikkert, det bliver et rigtig fint lille album. Og Hanne skriver, så hurtig du er. Nej, jeg er ikke så hurtig. 7,3. Og 7,3 her. 1, 2, 3, der. Der falser vi. Boit, boit. 7,3 igen. 7,1, 2, 3. Der. Og vi falser her. Og lad os håbe, der også er 7,3 her. Krydser fingre. Okay, der er så meget mere end 7,3. Super. Sådan der. Og det skal vi af. Vi skal lige have den til at ligge lige. Sådan der. Kryds fingre, og vi håber på, at det hele det bare passer. Sådan der. Vi lægger lige det der væk der, fordi nu skal vi have limet igen. Vi åbner op den første side, løfter op og putter lim der eller der. Det bestemmer man selv. Så det gør vi lige først. Hvis jeg kan finde min lim. Den er der. Godt. Så pynter vi den bare på en anderledes måde. Det gør ikke spor. Måske nok også bedre, at vi bare gør det med hvid som baggrund. Vi tager den her ned, så tager vi lige vores halseben her. Sådan der. Og så tager vi lige, det var ikke forsom, så tager vi lige den her på med det samme. Og nu skal jeg huske, det er den her side, der skal limes på. Og ikke den anden. Det er jo forsiden her. Der skal ikke være nogen lomme på. Det er jo fronten af albummet jo. Sådan der. Godt. Så når den er limet på her, så klipper vi lige til her, fordi jeg kan godt se, at det er lige langt nok. Sådan der. Og vipper vi den her ned. Og så limer vi op i kanten her. Der. Ind i midten på hver sin side her. Sådan der. Og så på den her lille kant her. Ude siden. Sådan der. Og så vipper vi den op, og så kan vi se, at den er for lille. Pyt med det. Ser vi ikke, når musikken den spiller. Vi lukker den sammen her, sådan her. Så passer den. Det er sjovt det her, ikke? Ja, nu passer den. Nå, vi tager lige bagpartiet her. Vi lukker op og lukker op her. Og husk, det er den der eller den der, der skal limes. Ikke den her. Nu gør jeg noget rigtig vanskeligt noget her. Lægger hånden på den, som der absolut ikke skal limes. Nå, men det er da godt, at jeg har siddet og klippet alt sammen ud på forhånd, jo.
Og vi bukker den ned igen. Sådan der. Og kører lige den her op og ned her. Sådan der. Og så tager vi den anden her. Og igen. Vi limer hele den her på. Kan vi have den her til at sidde inde i os her. Sådan der. Den her skal limes helt på. Fordi det er bagsiden. Åh, der var ikke noget her. Sådan der. Vi går vinden op. Sådan der. Og vi skal så også lige have klippet noget af her. Sådan der. Sådan der. Det vil sige, at nu har vi snart også baghalvøjen her klar. Vi limer ned på siden her. Kun ud i siden. Og ind i midten her på hver sin side af den der bukning der. Sådan der, op og den her. Og igen, det ligner ligesom om, at den er for kort. Men når man tager den op her og bukker, så passer den perfekt. Vi bukker den lige ind her og trykker ind. Og det samme gør vi også lige herop. Og hernede. Sådan der. Så har vi den. Så skriver han, dygtig pige, nu går det fint nu. Ja, det må vi da håbe, det gør. Sådan der. Vi venter stadig lige med at putte bagbetid på. Den ligger her. Fordi vi skal lige have de sidste lommer ind i her også. Der. Jeg tror, jeg gør det, at jeg lige klipper den i midten op. Kan jeg lige finde den, den er der. Fordi jeg synes ikke, det skal gå ud over kanten her. Det synes jeg ikke vil være pænt. Så vi lægger den ned her. Og ser om det lige matcher. Den er lidt for lang i den ene side. Det gør ikke spor. Det kan vi bare klippe af. Den matcher her. Vi klipper lige. Åh, det var jeg lige skulle tage den rigtige side op her. Sådan der. Jeg klipper lige det overskydende væk her. Sådan der. Væk med det der. Ho ho, vi mangler lige min side på lige mærke her. Vi vender den lige om. Og så putter vi kun lim. Oh. Ved siden her. Ned i bunden. Også herover. Ned i bunden. Og så på hver sin side af bukningen her. Sådan der. Og kan vi lige se her, hvor vi har den henne af. Vi har den der. Så sætter vi den ind her. Sådan der. Jeg folder den lige ned her. Vi mangler simpelthen op. Altså når det er, vi har forsiden her, så åbner vi den jo op og lukker op her. Men midt på her. På bagsiden. Dem skal vi lige have limet sammen. Fordi ellers bliver det hurtigt noget værre rod. Man kan godt lade være, så bare lave det som en lomme. Det kan man helt selv om. Så kan man bare lige lukke dem sammen her og her. Fordi der kommer også ryggen på. Sådan der. Vi kører lige den her på her. Sådan der. Og sådan der. Så har vi forsiden her. Og vi har en lomme her. Vi har en lomme her. Vi har en lomme her og her. Og så mangler vi bare her. Og lad os se, om hvad for en af dem her, der skal klippes til. Og det er så den her, hvor kan jeg se. Ikke den der i hvert fald. Vi prøver lige at lime dem på en gang. Den her passer meget godt her, i hvert fald. Lad os prøve.
Man kan også bare vælge at bare starte med at lime bunden kun. Og så lime siderne på til sidst. Jeg tager den på hver sin side her. Jeg venter lige med den der, fordi jeg er lidt i tvivl med den. Men jeg kunne sagtens se, at den her den passede i hvert fald. Men ved du hvad, den passede fint nok. Så vi åbner lige op her. Det kan vi godt lige nå. Sådan der. Giv den bare lige et ekstra lag lim her. Sådan der. Og så kører vi ned her. Sådan. Skal vi lige være 100% sikre på, at det er lommer, vi har. Vi tager bare lige den her. Se, det er lommer. Og en lomme. En lomme. En lomme. Og det har vi også her. Og her. Her og her. Og den her, den var ikke helt tør endnu. Så den lukker vi lige ind her. Så imens den lige tørrer, kan vi lige rette siderne her. Sådan der. Og så kan vi så putte bagpartiet på nu. Men nu er den jo lidt tykkere hernede, end den er heroppe. Men det er lige meget. Det gør ikke spor. Det vi gør, er, at vi folder den lige helt ud her igen. Og kun lige sørge for, at det er de to yderste kanter, vi havde falset til at starte med, er de bukket. Ikke den i midten. Så putter vi lige med en derind. Godt med lim ned i her. Fordi nu skal vi jo have den til at sidde ordentligt fast på vores ryg her. Jeg skal gerne have den helt ned her til. Ja, tak. Det er der, se. Den matcher faktisk her. Og så matcher den faktisk den hvide. Det var da lidt pudsigt, hva'? Så gør vi det her. Vi maser bare ned på den. Sådan der. Så har vi en fin flad ryg her om bag. Man kan også lige vælge at så bare tage sin bonefolder eller sin falseben og bare lige køre stille og roligt henover. Ikke noget med at krasse for hårdt eller noget som helst. Så tager vi siden her. Godt ud i siderne her i kanten. Fordi det er jo det, der skal bære hele vores lille album her. Og så godt med lim på. Masser af lim. Men selvfølgelig ikke sådan, så det ryger ud over kanterne og alt sådan noget. Det bliver så grimt. Bare se her. Det fik jeg på her. Så den her. Vi tager den ikke på kanten, men vi lægger den lige ned her. Bare lige for at være sikker på, at vi har fået alt med ud. Og jeg kan se, at vi skal lige have klippet noget af topkanten her, så. Vi kigger på det bagefter. Vi tager også den anden side. Hoho, der var ikke noget lim derpå. Sådan der. Sådan der. Den hjem her, så jeg bedre kan dække ned. Så. Den passer fint her. Her der skal vi lige have finjusteret den her. Og det skal vi også her. Så vi tager bare lige vores lille fine sak her. Lille fine er den så ikke. Det var et stort monster, jeg lige fik fat i her. Vi ser, hvor meget var det her. Hvis vi lægger dem her sammen, så kan man bedre se det.
Jeg ved så bare ikke, om vi fik klippet hele lommen op. Det gjorde vi ikke. Fedt nok. Og her. Så er det på den ene i hjørnet her. Men lad være med at klippe inden i selve bogen. Det er kun den udenpå, at I skal klippe til, hvis der endelig er noget, der skal klippes til. Ellers hold endelig op med at klippe. Det er kun mig, der kommer til at altid klippe for meget af. Eller for lidt af. Sådan der. Så har vi et sødt lille album her. Så har jeg klippet sådan nogle forskellige ting ud her. Jeg tænker, vi kan måske prøve at binde blomst på. Og så kunne man jo lave det her som et fødselsdagsalbum jo. Eller man kunne putte den her på. With love. Det ville faktisk være rigtig pænt. Jeg har en lille blomst her. Vi kan putte en fjer bag. Og vi kan putte et nummer på. 27. Er der nogen, der bliver 27? Uden at lyve. Uden at lyve. Er der nogen, der bliver 27 her snart? Jeg tror, det er næppe. Nå. Skal vi se her. Det er altså nogle her, jeg har siddet og lavet på forhånd. Og den her, den har jeg lavet på vellum. Og jeg har printet dem alle sammen ud på på min, hvad hedder den der, min kopimaskine, som er med laserprinter hedder det. Fordi så kan jeg også gå hen og bruge min folie, hvis jeg har lyst til det, og så kan jeg køre den igennem min foliemaskine. Men det viser jeg en anden dag. Jeg tror faktisk også, jeg har vist det på et tidspunkt. Nå. Anne siger ja, om ikke så længe, så bliver hun 27. Hvad er det sådan, så vi skal vente mig om, så vi siger 72, Anne? Åh, ja. 27 bliver du nok ikke lige nu. Eller jo, det gør du også, men helvedes masse andre tal på. Og så har vi en på 41. Er der en, der så har 41? Er der en, der bliver 41 lige om lidt? Jeg tager lige en tår med kaffe. Den har jeg da helt glemt alt om. Nå. Der er ikke nogen, der hverken bliver 41 eller 27. Så vi gider slikker den der på. Jeg tror, vi tager den her lille blomst på i stedet for. Så kan den komme ned og lægge her på. Eller måske en grøn. Den grønne? Ah, den var så. Skal vi så bare have den der with love på, eller skal vi tage en kærlig hilsen? Den er jeg rigtig glad for, min kærlige hilsen her. Sådan der. Han skriver, det var ikke værkstedshumor. Jo, det var nemlig værkstedshumor. Åh, ja. Sådan der. Vil du være, vi limer det på med det samme. Ikke alt det der fiddly hud her. Vi putter det på her. Sætter vi lige den her på her, hvor jeg godt vil have den. Der. Og så putter vi mere lim på. Man kunne også vælge at putte noget cheesecloth bag i. Altså ostelæret. Det kan man helt selv om. Sådan der. Vi tager den her. Man kunne også bruge nogle puder og putte under. Sådan der. Og så kan vi lige lave sådan en lille bøjning på blomsterbladene her, bare fordi vi kan. Havde det været 40 og 27, havde det passet. Ja, så kunne man selvfølgelig bare have skrevet plus 1. Eller 10.
Ej, nu skal jeg nok være sød ved at have det. Sådan der. Sådan der. Så kunne man gøre det, at man putter sådan nogle, der ligner møgetrikker her. Eller skruer, eller hvad det hedder. Dem kunne man jo lige proppe på her, sådan her, bare for sjovt. Så det ligner ligesom, om det er noget, vi har skruet fast på her. Kunne det ikke være sjovt? Sådan der. Det er bare at øve, at vi ikke har flere af den slags. Kan lige se, om der er flere her. Det er der ikke. Så er der kun de der to der. Hvad er det der? Friends. Der var en lille flue. Det gør vi. Vi putter dem her på. Det ser meget sjovt ud. Det er flotte farver på pynten. Det synes jeg også. Jeg synes, det ser... Undskyld. Jeg synes, det ser brandgodt ud. Nu ved jeg ikke lige, hvordan det kommer til at hænge. Jeg skal lige op her. Undskyld, at jeg sådan lige fik lavet noget kludermudder her. Jeg tror, den er der nu. Sådan cirkus. Vi rykker bare tingene lidt. Og jeg rykker ind til naboen. Nå nej, der er ikke nogen lige her. Sådan der. Kan vi lige putte den der på os der. Det ser da brændt godt ud. Så kunne man gøre det, hvis man nu hedder Pia. Kunne man lige tage en brun sværte og lige tage kanterne? Men i dagens anledning, ved I hvad? Så gør jeg det ikke. Nå, vi åbner op her. På første side. Og se her, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet sådan nogle søde små rammer. Jeg tænker, så kan man skrive et eller andet på dem. Og så er der et hjerte bagpå her. Kan den mund være nede i her? Det kunne være lidt rart. Den er for lille. Men den passer bare her til, kan I se det? Jo. Den er måske. Nej. Det er slet ikke godt. Det er jo slet ikke godt det her. Det kan I nok se. Det der, det er sådan okay, synes jeg. Men det er ikke det, jeg vil have. Nå. Vi finder noget mere her. Jeg flipper rigtig meget ud. Vi har også den her for... Det går nok for et andet mærke af, men det er jo lige meget. Men vi har stadig alt den her fra det mærke her. Marry Me. Vi kan lige prøve at tage den ud. Fordi der er så mange søde imellem her. Men så kan man jo bare tage nogle tags. Lad os se, vi har lidt forskellige tags stående herovre ved siden af. Ja, jeg kunne helst gerne finde nogen, der var nogenlunde ens. Og vi har lige sådan nogle her med noget guld på her. Måske vi kunne bruge dem. Der var en. Der var to. Der var tre. Der var fire. Nej, der er ikke nok. Nå, hvad gør vi så? Tager vi dem inde i midten måske her. Ser vi den der væk derfra? Fordi så må vi så bare finde to, der passer hertil, og to, der passer hertil. Det skal jo gerne være sådan bare lidt ens, ikke? Så har Heidi lavet sådan nogle fine nogle her til mig. Er der måske fire af dem? Det var der. Du vil se, om de kan passe ned i. Udenpå kan de i hvert fald godt, men også indeni. Nej, det kan de ikke. Det kan de ikke. Det skal være en tand mindre. Øv. Dem er der kun to af. Nå. Jeg kigger lige videre herover i min fine roller herover. Og kan der proppe nogle små i. Dem har hun da lavet en hel del af til mig, ved jeg.
i alle mulige afskygninger. Måske dem her. 1, 2, 3, der er 4 her i. Det er nok en anden hvid, men det er jo lige meget. Den er hvid. Og vi putter noget på den lige om et øjeblik. Sådan der. Så passer det. Det er lidt meget søde dem her, ikke? Så. Hvad siger Hanne nu? Hun siger, at det er flotte farver på pynten. Og så skriver hun, jeg sidder og griner højt. Hvad med dipper og dupper? Når dimser du der? Og skriver Pia, god aften, så nåede jeg på. Hej Pia, og velkommen til. Ja, ja, vi har da fået nogle dimser på her. Ikke? Men vi skal da have noget dutter her på den der. Noget snorværk-agtigt. Men nu skal vi lige have puttet noget på vores små tag her. Jeg vil lige have den åbnet her. Så jeg vidste bare, at man nu skulle bruge det andet album her. Så kunne man jo putte noget her kant herude i siden jo, ikke? Nu lægger vi lige det her samlet her over på den her pose her. Fordi det er vist på hver sin pakke, tror jeg. Faktisk. Men det tager vi ikke så tungt. Vi kigger lige her på det her først. Så vi kan finde nogle dimser. Bare se her. Marry me. Det gider vi ikke. Og en kæmpe blomst. Den er alt for stor. Hvad med tilbage i? Også alt for stor. Alt for stor. Vi har en gren. Så det passer jo til det der, vi ellers havde før. Øv, vi ikke kunne bruge det. Nå. Ærgerlig, ærgerlig. Vi har en anden lille blomst her. Som det ligner, ligesom den går ind her. Det kan vi godt. Nu skal jeg bare lige klippe noget af det der i. Det gør vi lige. Yes. Vi putter noget lim på. Hvad står der her? With love. Den var fin. Jeg har lavet et album til et brudepar. Kan ikke huske langt. Dem her kigger op. Så det her er de sørgelige rester af den her bunke her, jeg lige har taget her. Fra det album der. Men det gør jo ikke noget. Altså. Man kan jo lige skal bruge, hvad man har. Ikke sandt? Sådan der. Jeg havde ellers en plan om, at jeg ville have haft en dør på, eller sådan noget der, men nej. Vi vender den lige om her, og klipper de her dimser af her. Sådan der. Vi lægger dem lige her op til tørre. Nu står den der, sådan der. Nå, hvad har vi så her? En brudekjole. Det skal vi i hvert fald ikke bruge. Det er 100. Og vi skal heller ikke bruge den her smoking halløj her. Just married, det skal vi heller ikke bruge. Men vi havde et. Kom nu her. Jeg har to hjerter. Og hvis det er en kærlig hilsen, så synes jeg da ikke lige, skal der være hjerter på, så bliver det mere sådan noget pull-ups-agtigt, ikke? Nej, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke pull-ups halløj igen. Der har jeg lige siddet og lavet. Åh ja, hov, den blomst kan vi i hvert fald godt bruge. Jeg tænker også, vi kan bruge det der. Men ingen hjerter og alt det der, det gider jeg ikke. Her der står der ikke noget. Det gider vi heller ikke bruge. Også et hjerte, og også et hjerte. Og en kage. Fotografierbrætter. Det er heller ikke. Mr. and Mrs. Nej. Okay. Så den her, den var faktisk
ydt. Den bunke der, bortset fra dem her. Jeg tænker, vi kan putte dem her hernede. Måske en enkelt. Hvis vi nu lægger dem sådan der. Det gør vi. Og Pia skriver, det ser spændende ud, det du laver. Jamen tak. Det er sådan et lille album, halløj. Mikroalbum. Og nu gør jeg det på bagsiden, det er klart. Selvfølgelig gør det det. Når det skal gå galt, ikke? Så skal det jo gå galt. Nå, vi skal se, om vi kan få det fjernet bagefter det der. Har vi den så lige nu, eller hvad? Ha, nu er der slet ikke lige på den. Ej, nu må det altså holde. Stop så, kære venner. Der er lige på. Godt nok. Jeg klipper det her af. Bøjt. Bøjt. Og lige rundt om hjørnet her. Sådan der. Vi skal jo have den fine kant med her, jo. Sådan der, og så kan vi putte en sød lille blomst her. Det var forsiden af papiret. Så sætter vi den der. Og så kan vi skrive, bare fordi, nej, vi skriver ikke noget på. Vi putter bare noget på, og så kommer de ned på deres plads. Sådan der. Hov, jeg tænkte, sådan en her kunne da godt også være på. Jeg skal måske bare være på næste side. Eller herpå. Fordi så kan man jo have nogle tags helt fri. Så de er lige til at skrive noget på, hvis det er det. Det kunne måske også være en god idé, at man har det. Se. Jeg kan sagtens sidde lige der. Og vi har nogle flere blomster her. Kom nu her, lille ven. Der var du. Sådan der. Yes. Ja. Vi kan også lige tage, bare lige at lave dem her ens, den anden vej, det er frontsiden, yes. Sådan der. Og så sætter vi den her på igen. Og så klipper vi enderne af her. Og hjørnerne skal også af. Sådan der. Godt. Så skal vi måske sætte den her blomst her. Ja, den skal jeg minde den vej. Sådan der. Så kunne man lige sætte sådan nogle her nede i hjørnet her. Den behøver jo ikke at være helt ens indeni, jo.
Men bare sådan så siderne her nogenlunde matcher hinanden, det synes jeg vil være pænest, at man gør det. Men det er jo op til en selv. Så det er ikke sikkert, at man måske har lyst til at lave lommerne ens jo. Der kan man også vælge at lave dem anderledes. Sådan der. Eller tagsene måske. Så vi herinde, der har vi så den der på, så der synes jeg så ikke, vi skal være noget her på. Vi lader lige dem der være, dem her inde i midten. Og så har vi dem her, der tænker jeg herovre. Mette skriver, at det er godt nok nogle fine blomster til. Det bliver et flot album. Jamen tak. Tak, tak. Sådan der. Ja, så lader vi lige dem der være inde i midten her. Nu har vi jo noget blomster her og noget blomster her, og det passer sammen i samme farve. Og vi har ens tekst her, og ens tekst her. Så skulle vi næsten have det nogenlunde ens her. Lad os se. Jeg kan jo godt bruge den her jo. Og den her. Så putter vi bare den på. Nede for neden her, så det ligner dem der er forrest. Men tekstens bliver jo så ikke helt ens, fordi der kommer også ikke det der blonde dims på nede for neden her. Men lad os se, om vi kan finde noget andet, der kommer til at være tilsvarende. Lad os lige se i den her bunke her, om vi kan have et eller andet. Også en masse blomster. Det her, det er Prima Marketing. Nej, det er det ikke. Den her, den er også heroverfra. Men det her, det er Prima Marketing. Tror jeg. Det tror jeg næsten, der. Jeg ved det ikke. Vi kunne også lige gøre noget andet her. Den skal vi ikke bruge. Vi nipper lige den der i der. Vi kunne klippe den lille hvide blomst fra her. Og rosen op der. Det tror jeg faktisk lige, vi gør. Det var godt nok en forkert måde at klippe på baglæns. Fordi så kan vi bruge dem på tagene. Nu havde vi jo også blomster på de to andre tags. Dem her jo. Så jeg tænker den her. Jeg kunne sidde her på den her. Det må ikke være for store blomster, jo. Der. Og så den der lille rose, der heroppe. Så klipper vi den bare lige en tand mindre, end hvad den ellers er. Men det er der jo ikke nogen, der kan se. Lad os se her. Ja, så klipper vi den op her. Se, det var der ikke nogen, der kan se. Okay. Hvordan sætter vi så? Lægger den her op her. Skal vi sådan her op og lægge sådan der. Jeg synes bare, man skal kunne se dem, når det er, de sidder her i lommen. Og så har jeg noget blonde liggende, faktisk. Det var meningen, at jeg skulle det. Ikke, det var meningen. Jeg var barnepige for mit barnebarn. Nu tænker jeg nok, du har ingen børnepiger. Nej, men Lucy og Sofus, de har haft valpe her for 3 år siden. Og deres valp var lige her på besøg. Skulle lige passes i et par timer.
Og puha, siger jeg bare. Der ved man godt gang i den. Normalt er han sådan en lille vildbasse. Men han har lidt respekt for sin biologiske far. Altså Sofus. Men Sofus han er jo også en lille hisseprop. Når der er fremmede hunde. Ikke når der er fremmede mennesker. Og han elsker mennesker. Altså, og gider man at kæle med ham? Jamen, så er man bedste venner. Så vi kan da bare putte de her blonder på her i stedet for. Det gør vi bare. Sådan to der. Do it. Do it. Her har vi en forside og en bagside af dem her. Det er lidt sjovt. Nå, vi tager den lige op her. Og så lægger vi bare lige noget lige med den her. Sådan der. Er ikke det helt vildt eller noget. Bare lige lidt. Sådan. Se! Så har vi også en blonde på der. Gå ved, jeg skulle have gjort det på dem alle sammen. Men jeg tror ikke, jeg kan få de andre endnu. Vi kan prøve. Der var der lidt for meget blonde på den der, kan jeg lige det se der. Upti, kom til her. Sådan der. Sådan. Vi putter lige dem her i. Der. Ho ho, der er slet ikke noget lim her. Det går ikke. Jeg dutter altid lige på, så jeg er sikker på, det ikke limer, fordi sætter det sig fast på mine fingre, så er det fordi, det absolut ikke er tørt. Og så skal man nok lige holde tilbage med at putte det ned i lommerne. Ligesom her for eksempel. Det tror jeg ikke, jeg kan få af. Nej. Ved hvad, det lader jeg blive på det her. Vi kan gøre noget helt andet, så kan jeg gøre det, at vi siger, den her kommer herop og lægge. Åh, oh, de er sgu da ens. Ej, det er da lidt sjovt. Det var jeg slet ikke klar over. Faktisk. Ui, det var sgu da lidt sjovt. Nå, så kan vi have dem her liggende her sammen. Og så de to børster sammen her. Så de er lidt forskellige. Så de er ikke helt ens, vel? Det gør ikke noget. Jeg kunne selvfølgelig pille den der af. Og putte den der på i stedet for. Nej. Nu er det sådan her. Færdigbom. Nå, lad mig se. Skulle jeg så ikke putte noget blonde på her også? Bare fordi vi kan. Vi tager lige alle fire frem her. Så vi får dem lavet nogenlunde ens. Vi lægger lige den her væk et kort øjeblik. Sådan der. Jeg tænker noget mere blonde. Det var herovre fra. Jeg havde lige siddet og klippet noget. Den var der. Ho. Vi klipper lige op her. Fordi så tænker jeg, så kan vi også bruge de der dimser der. Og på de der dutter. Så klipper vi lige dem igennem, og så kan vi halvere dem. Det er da så smart. Så. Nå, hvad sidder I så og laver derude nu? Sidder I bare og hygger, eller drikker kaffe, eller hvad? Jeg bliver nødt til at tage to mere her. Eller sidder I og vildt aktive sammen med mig her? Åh, det var lille Lucy, der lige trak vejret dybt her, kunne jeg høre.
Vi skal jo også bruge nogen på de andre fire jo. Så vi bliver nødt til lige at have nok af dem her. Sådan der. Så burde det være rigeligt. Så tænker jeg, at vi sætter blonde ud på kanten her. Det passer meget godt her til. Pia skriver, hun slapper af. En hård dag. Og Heidi skriver, drikker kaffe og ser dig. Ramette skriver, slapper af og har spist lidt chokolade. Ups. Ups, ja. Uden jeg har fået noget. Heidi, har du fået at spise den der jordbærtærte der? Jeg sad virkelig og tænkte på den jordbærtærte her tidligere i dag. Hold da op. Jeg var godt nok lækkersulten, men jeg var standhaftig. Jeg gik ikke over og købte noget. Så sætter vi det her på her. Så har vi de der små buer ude her. Rykker lige det her væk her. Så vi ikke lige pludselig får limet det på. Det går ikke. Væk med alle de her dutter her. Sådan der. Så har vi lidt mere plads her. Det var godt. Vi tager den næste her. Den passer meget godt her. Super. Og Lisbeth skriver, hun tegner. Ej, hvor hyggeligt. I hygger bare alle sammen. Hvor er det dejligt. Ja. Men hvor var det dog bare rart at se det lille pjok der. Selvom han var godt nok blevet stor. Jeg har ikke set ham i nogle måneder. Så jeg synes bare, han virker så stor lige pludselig. Det var sådan lidt sjovt at se ham igen. Det er min lillebror, der har op. Jeg er sgu lidt træt. Det er hårdt at have det lille pjok på besøg. Han er jo så også en blanding af en Shih Tzu og Bichon Havanese. Lucia er jo også en blanding af Shih Tzu og Bichon Havanese. Det sjove er at han er næsten helt sort. Han har kun lige meget. Hov, den skal vi jo nok sætte over på den modsatte side her også. Ja. Han har lige sådan et par hvide hår her og der. Men ellers er han helt sort. Og så hans ansigt. Rundt om øjnene. Og ved snuden. Det ligner ligesom om han har maske på. Der er han sådan lidt grålig. Hvid grålig. Og ellers er han sort. Det ser rigtig, rigtig sødt ud. Min lillebror synes, han ser fjollet ud. Det synes jeg ikke. Jeg synes, han ser sød. Rigtig bedående. Og så har han lang snude som Lucy. Men Sofus øjne. Når man ser på Joey der, så er det ligesom at se på Sofus ind i hans øjne. Rigtig uskyldig lille pjok. Fik jeg da godt nok klippet for meget af her. Så må jeg hellere tage den anden her. Den der. Så skal jeg klippe noget af her. Sådan der. Men hvor er han bare dejlig, altså. Men han er aflangt ligesom Lucy også. Så det, jeg synes, det er lidt sjovt. At han ligner sin mor så meget. Fordi alle de andre valpe, vi har, eller vi havde, de har Sofus krop. Fuldstændig. To af dem har så også Sofus, farve. Den der brune farve.
Og de ligner Sofus på en prik. Og de to sidste er sort-hvide. Den ene ser lidt sjov ud, fordi der sidder sådan en sort plet på hans snude, som ellers er lyserød. Og pigen, som der var den eneste pige, hun er meget, meget, meget lille shih tzu. Hun ligner en af dem, der er mikro. Hun er meget lille. De er også bare så bedående, altså. Men der er ingen, der slår mine hunde, det er jo klart. Det var mine. Nå, så putter vi dem her ned i her. En i den her side her, og en over i den anden side her. Så. Og en over i den her side her. Ja, noget mere lim på den der. Den var lige gået op dernede. Det går ikke. Og den her herovre. Ej, nu skulle vi lige prøve at snor på, imens jeg lige havde dem ud alligevel. Nå, det, vi tager dem ud igen. Alle sammen. Sådan, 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 sådan. Og den er fin der, og den er fin her. Min fod. Den er begyndt at sove. Jeg sidder ovenpå den. Jeg skal lige finde min dut til den her. Hallo, lille dut. Den er gået hjem fra. Den er her. Sådan der. Og så tager vi dem her. Så skal vi se, om min hat er nok. Det burde det være. Jeg prøver lige at klippe en op her. Og ellers så må vi jo tage nogle nye. Det er der jo så ikke noget at gøre ved. Jeg tror det er nok. Hej, de skriver nej. Jeg har ikke været hjemme i dag. Jamen fik du ikke spist den i går? Du skulle jo spise den, da du kom hjem jo. Sidde og nyde den. Det er godt nok noget pillearbejde, når man har lim på fingrene. Det er smart, at man lige kan tage den her. Stik den igennem her. Hold fast. Og ud igennem. Ta-ta! Kom så, ud igennem. Sådan der. Man kan også putte noget bling-bling på, hvis det var, man havde lyst til det. Jeg klipper dem alle sammen op her, det kan jeg vel lige så godt. Sådan her. Vi lægger lige vores album derop, og dem der er færdige derovre. Sådan der. Bare sådan, så vi ikke kommer til at blande dem sammen med et eller andet andet. Så bliver det væk. Det går virkelig ikke. Altså også bare nogle mikroskopiske små huller, der er her på, kan jeg altså lige helst at sige. Kom nu! Nå, det vil den simpelthen ikke. Jeg faldt lige selv på sofaen. Ah, men du så fandme også helt færdig ud, altså. Det er til sidst. Jeg kan godt forstå, hvorfor du godt vil hjem og klappe af. Vi har lige holdt scrap marathon. Heidi og jeg. Det var sgu meget sjovt. 2 dage træk. Jeg kan også godt mærke det, at jeg er træt. Og så er jeg jo i gang med mit design team projekt jo. Jeg skal jo gerne nå at være færdig med det, inden måneden er om jo. Med mit, altså selve forsiden, altså coveret, det er færdigt. Og jeg er godt i gang med at lave alle mulige dimser og dutter ind i
ind i selve det albumet der. Eller Junk Journal er det jo. Det er meget sjovt. Og se, hvordan man udvikler sig fra gang til gang. Fordi første gang, da jeg lavede designteamet, der troede jeg faktisk, at man kun måtte bruge hendes digitale sæt der, og ikke noget andet. Og så havde jeg jo siddet og kigget på nogle videoer, som andre også har siddet og lavet og alt sådan noget. Og der fandt jeg så ud af, jamen, det behøvede man ikke. Man behøvede ikke at have det i. Så der blev jeg da lige lidt klogere der. Og så spurgte jeg hende lige, bare lige for at være 100% sikker på, om jeg godt måtte putte andet i. Ja, ja, sagde hun, selvfølgelig. Bare jeg lige putter et link op, eller putter det lige link op, som hun godt vil have, jeg skal putte på. Og så viser det sæt der til at starte med. Og så, at jeg selvfølgelig også har noget inde i min junk journal. Eller hvad det nu er, jeg har lyst til at lave, ikke? Hun bestemmer jo ikke, hvad det er, man skal lave. Det bestemmer man selv. Men nu er jeg faldet lidt på det der junk journal der, så jeg tænker, det fortsætter vi der med. Jeg regner med på et eller andet tidspunkt, at man er heldig at få solgt nogle af sine album her. Eller sine junk journals. Det håber jeg på. For det er godt nok ikke billigt at lave junk journals, skal jeg lige så sige. Man skal jo printe alt det der ud, jo. Plus man bruger godt nok meget lim og dimser og dutter og charms og... Ja, den her gang har jeg virkelig givet den gas med mine journals her. Men I skal nok få lov til at se den. Jeg laver en rundtur i den. Ligesom jeg også gjorde med den anden. Så har vi været halvanden time om det her. Det er også bare fordi, jeg skulle lige bruge en halv time på at lave et nyt album. Eller et nyt cover, eller hvad det hedder. Åh, ja. Men hvad lærer man af det? Men jeg laver det korrekt næste gang. Og det gør så også bagefter. Sådan der, og så den sidste. Øj, der er ikke et øje, der er tørt. Mette skriver, glæder mig til at se dem. Ja. Yeah. Ej, den ene af dem har du vist set. Så du ikke den sidste, du var herhjemme med det? Det tror jeg, du gjorde. Det var den der med Rom. Temaet var Rom. Og den her gang er det Alice in Wonderland. Jeg kan sgu ikke den her gennem her. Sådan der. Hanne skriver, jeg er også hook på junk journals. Så sluger alt på YouTube. Det kan jeg godt forstå, Hanne. Det er altså også bare så fedt. Men som jeg sagde til dig, du er altså velkommen til at komme ned, og så kan vi da sidde og hygge med lidt junk journals, Hanne, hvis du har lyst til det. Ja, det er I andre selvfølgelig også. Alle er mere end velkomne til at komme forbi. Sådan der, så tager vi lige blomsterne herind bag. Ja, ja. Og så skriver Karin, ser senere og forfra. Det er bare i orden, Karin. Du skal bare lige være opmærksom på, at jeg har lavet en fejl til at starte med. Så vær lige ops på det. Som du kan se, så er det et hvidt album her. Det var det andet ikke. Jeg har simpelthen lavet en fejl, så... Men det plejer jeg jo at gøre.
Jeg skriver også i overskriften med fejl. Sådan der. Og så har vi alle de her søde små doodle-dutter. Det kan jeg godt lide, at der lige stikker sådan noget op. Så kunne man jo tage lige sådan en lille klemme her. Skal vi lige se, om jeg kan finde en lille klemme hernede. Det kan vi godt. Der var lige en lille sød en her. Hvis man ellers skal åbne den. De er stramme, den her. Hold nu fast. Au. De er godt nok stramme. Måske to. Også en heroppe. Det ser jo meget godt ud, jo. Sådan der. Så har vi to. Hvor Mette skrev, nå ja, den var flot. Tak for det. Hanne skriver, jeg prøver at samle ting til at komme rigtig i gang. Det lyder som en meget god idé. Men som sagt, Hanne, du er velkommen til at komme ned forbi, så kan vi kigge på de ting, du har. Og så kan vi da begynde så småt at lave lidt, hvis det er, du gerne vil det. Det behøver jo ikke at være den, når det er, at vi skal være samlet til genopfriskning af John Journal. Du er velkommen til at komme før. Jeg giver gerne kaffe, det ved du. Og har jeg overskud, så skal det nok bage en bolle måske. Så. Så fik vi lige lavet det. Det var meget hyggeligt. Det var rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg håber ikke, I fik noget at lave for mange fejl, ligesom mig. Det håber jeg ikke. Jeg håber, I ventede lige lidt. Ej, jeg gad altså godt, at jeg snart får lavet en film uden fejl. Det gad jeg altså godt. Det passer sgu da meget godt ned i her. Jeg ved ikke, hvordan den her var til. Det kan jeg ikke huske. Så på den her bagved. Så jeg havde siddet og klippet dem her, som jeg havde regnet med, at jeg skulle have ned i, jo. Men det var i det andet album. Nu kan jeg lave nogle flere kort med det her. Det kunne godt være, at jeg skulle lade være med at lægge dem for langt væk, dem her. Jeg laver masse produktion lige i øjeblikket, når det er, at jeg laver kort. Fordi jeg er lidt øv over at og ked, at nogle gange så får jeg sgu ikke lige sendt et fødselsdagskort, fordi jeg ikke lige har haft overskud til at kunne lave et kort. Så det er altså bare med at få lavet et havrekort. Og nu har jeg jo lovet alle inde i gruppen, at jeg sender simpelthen fødselsdagskort ud til jer alle sammen, hvis bare I sætter jer på listen. Og så håber jeg selvfølgelig også, at I andre sender til hinanden også. Så det er ikke kun af mig. Men at man får en pæn hilsen for nogle stykker, når man har fødselsdag. Det kunne være rigtig, rigtig hyggeligt. Så. Se, dem her kan vi jo godt gemme. Det er sådan nogle små blade jo. Gemmer vi herover til det andet træ der. Hanne skriver, wow, altså, nej, må altså finde en dag. Det synes jeg, du skulle gøre. Og så skriv endelig, altså, jeg skal jo ikke ret meget, altså, jeg får det meste hjemme. Så du skriver bare. Og Heidi skriver, hvor blev den flot. Tusind tak. Men de damer, jeg ved ikke, om der sidder nogen mænd med, men jeg vil i hvert fald sige tak for i aften. Og I må have en rigtig, rigtig dejlig aften. Eller en fortsat god aften. Den er jo snart ved at være slut. Det kan være, at jeg bare skulle gå direkte i seng. Men tak, fordi I var med på en kikkert. Det har været rigtig hyggeligt, og det er dejligt, at I sidder og skriver sammen med mig. Jeg vil lige chit-chatte lidt.
det synes jeg, det er rigtig hyggeligt. Så, men tak for i aften, og vi ses. Og husk nu, hvis man ikke allerede abonnerer inde på min YouTube-kanal, så bliver filmen her lagt op på YouTube. Så nede under her, der kan man så trykke på den, der hedder abonnere. Man kan ikke gøre det fra Facebook af, men man kan gøre det fra YouTube. Og jeg håber jo selvfølgelig på, at vi kommer til at blive mange, så vi kan sprede vores budskab om, at det er okay at være anderledes, men man kan lave sin hobby, som man selv har lyst, fordi der er ikke nogen regler. Man kan lave det helt, som man selv har lyst. Du skaber selv dine egne regler, og det er kun din fantasi, der sætter grænse. Så jeg synes helt ærligt, at vi skal prøve at få mange flere ind i både gruppen og på YouTube og det hele, så vi har nogle flere, vi kan læne os lidt op af en gang imellem, hvis man har brug for det, eller få en masse inspiration for hinanden eller noget. Så sørg endelig for at bringe budskabet videre. Det kunne være super hyggeligt. Men i hvert fald, have en dejlig aften. Vi ses. Hej hej.